Goddag og velkommen til. Vi står nede i køkkenet nede på Fit Bistro. I dag er det tid til afsnit nummer 4 af Fast Food derhjemme. Og vi skal lave noget så vildt, som I alle sammen har glædet jer til, som jeg har glædet mig til. Det er det, der har været allerstørst efterspørgsel op på alle kommentarerne. 2 sekunder. Vi skal lave KFC! Og vi har selvfølgelig købt 2 buckets, fordi der skal være en til det oprindelige KFC. Og så skal jeg også have en bucket til at fylde mine ting i, selvfølgelig. Og inden vi går i gang i dag, der vil jeg bare lige sige tusind tak til alle jer, der gider subscribe. Og alle jer, der gider se alle mine videoer. Det er mega fedt, at folk endelig er begyndt at få øjnene lidt op for min relativt nye kanal. Og lige så snart vi når 10.000 subscribers, hvilket forhåbentlig er lige om hjørnet, så laver vi en sindssygt fed giveaway-konkurrence, hvor du fuldstændig frit derhjemme kan vælge, hvilken en af mine plus 70 videoer, hvilken en af retterne for de videoer, jeg skal lave til dig derhjemme, og jeg kommer og leverer det. Følg med herinde på kanalen, og husk lige at subscribe, så vi kan nå op på de der fucking 10.000. Det var fedt. Det dufter sindssygt godt. Og jeg vil altså sige, fast food, det er det. Det smager fuldstændig vidunderligt. Det ser altså godt ud. Det er lidt barbarisk, ikke bare sådan en spand fyldt med små kyllinger. Vi skal kopiere den her. KFC, de er jo rigtig, rigtig kendte for deres original recipe, som de i hvert fald mener stadigvæk er hemmeligholdt. Men jeg har været inde og søge lidt på YouTube, og der er godt nok mange, der har prøvet at lave den. Men der er ingen, der ved, hvad der er rigtigt. Så derfor der skal vi altså i dag prøve at lave en fuldstændig kopi af den her KFC, hvor vi har de 2 forskellige kyllingestykker her. Vi har låret, og vi har overlåret. Hemmeligheden bag den her KFC, eller det, der i hvert fald bliver svært at næle. Et, der er det at sørge for, at den er super, super dejlig, saftig, moist, den her kylling. Og det er altså måden, vi tilbereder den på. Graderne i olien, hvor lang tid den skal have osv. Det bliver nummer 1. Og nummer 2, som vel er det, der er den secret recipe, det er altså den her batter, den her panering, som den er lavet i. Det bliver altså de 2 ting, vi skal prøve at næle i dag. Det smager altså godt. Der er klintet, der bare ikke så meget pis der. Det smager sgu godt. Kyllingen er fantastisk saftig. Og som sagt, som jeg lige snakker med den her panering, den er altså bare... Den er bare konge, altså. Jeg har også været nede og købe nogle forskellige ting ind, som jeg forventer der i den, som jeg også har set andre prøve at putte i den. Men der er som sagt ikke noget rigtigt resultat, fordi KFC det ikke har ville ud med den her original recipe. Men det her, det bliver det sværeste at næle. Lad os begive os ud i det. Det skal nok blive godt det her. Vi skal fylde en hel bucket op, så derfor der har vi altså været nede og købe sådan 2 gange gårdkylling mix, eller lårmix hedder det. Så der er både underlov og overlov, som altså det vi bruger, og det som KFC også har brugt. Det første vi skal lave, det er, at vi skal have lavet den her batter. Vi skal lige gnide lidt sand ind i kyllingen, og så skal vi til at lege med de her tørre krydderurter og se, ja, hvad fanden det kan blive til. Fint salt. Og det er altså meget vigtigt, at vi får gnidet det fuldstændig ind. Og vi tager lige huden her og lige vipper den op. Kylling, den stiller vi lige til side, og nu skal vi til at lave den her batter. Og jeg ved som sagt ikke helt 100% hvad det er, jeg står og laver. Jeg ved godt, hvad det er, jeg står og laver, men jeg ved ikke helt præcis, hvad resultatet af det her det bliver. Men vi prøver at komme så tæt på den her KFC-kylling som overhovedet muligt, så vi kan få lavet sådan en fornøjelse af en family bucket. Og det starter altså med, at det skal være sådan nogenlunde lækker, fed batter, som bliver lavet med noget væske, noget mel, noget æg, og så måske en lille smule salt, vil jeg tro. Og derefter skal vi altså til det vigtigste, som er smagen i selve paneringen. Hvis jeg bare skulle stå herhjemme og lave det til mig selv, så havde jeg nok lavet en rigtig lækker beer batter. Men jeg tvivler altså på, at KFC de bruger alkohol, fordi så er det ikke alle, der kan få lov til at spise det af alle mulige forskellige årsager. Så derfor, der laver vi den altså på en dansk vand. Og vi kører også lidt salt, fint salt. Og hvedemel. Det er meget fint. Nu skal vi bare til at lave den her dejlige paneringsmix. Og inden det, der skal vi nok også lige få sat lidt olie over. Nå, nu skal vi altså til at hente alle de her krydderurter. Og jeg kommer til at putte det i blenderen, så vi ikke laver samme fejl, som vi gjorde i Chili Cheese Top videoen, hvor der var for store flager af det her hvidløgssalt for eksempel. Og så kommer det til at blive brændt. Så nu giver vi den ordentlig tur i blenderen. Nu er det jo fuldstændig bare mix and match, og så håbe på det bedste. Vi har ingen idé om præcis, hvad der skal i, og vi kommer ikke til at kunne smage det bagefter. Så det er altså en gang, vi har chancen, og nu skal den bare næles. Hvor er bagefter?
Så laver vi sgu da en blindsmagning. Så var du også kom til at smage det, så kan vi hylde på det på prøve, om det bliver bedre eller ej. Citruspulver. Løgpulver. Sillerisalt. Timian. Basilikum. Ingefærpulver. Oregano. Hvid peber. En lille smule cayennepeber. Paprika. Giver vi også lige en lille smule sort, frisk kværnet peber. Og en lille smule salt. Så faktisk, vi har lidt den der KFC-duft. Det bliver skide godt, det her. Og jo mere hvidvin vi putter i, jo mindre koncentreret bliver den her smag, altså. Jeg er sgu bange for, at den kommer til at blive lidt for mørk, så putter lige en lille smule mere hvidvin i. Så, nu skal vi bare i gang med at panere dem, fritere dem. Og så skulle der gerne være fucking KFC her. Vi skal selvfølgelig også lige have noget mel. Lige over 60 grader nu. Vi skal gerne have den op på cirka en 165-175 grader. Det er vigtigt, at vi ikke har den lige så højt, som vi plejer. Nogle af de andre serier, der har vi lavet ting, hvor den skal op på en 190 grader, 185 grader. Det skal den altså ikke nu, fordi så kommer den til at blive helt mørk og brun udenpå, og måske ikke helt færdigt tilberedt indeni. Så det er vigtigt, at vi har den nogenlunde lav temperatur, fordi at de her underlår, de skal altså have cirka en 12-15 minutter i fritten, og overlårene, de skal måske have en 15-20 minutter, det får vi at se. Så er olien på 175 grader. Vi skal også huske på, lige så snart vi putter nogle kolde kyllingelår i, så kommer temperaturen altså til at falde en lille smule. Vi skruer nu ned på laveste varme. Lige over laveste varme. Vi skal lige piske den her op igen. Tag den først ned i normal mel. Ned i vores batter. Og så ned i vores dejlige paneringmix. De her drumsticks, de har fået lige præcis 13-14 minutter nu. Ja, det er vel ikke særlig præcis. De har fået 13-14 minutter nu, og de ser rigtig flotte og klar ud. Kører vi fuldstændig samme tur med overlårene, og inden vi gør det, så er det meget, meget vigtigt, sådan så friturolien ikke kommer til at blive helt mørk og brændt. Så er det meget vigtigt, at vi lige tager en hulske og tager alt det her snask væk. Det ser jo også bare pis godt ud, det her. Nå, hvis vi har to af KFC's versus to af mine, så synes jeg sammen, at det er blevet... Jeg synes sgu, det er blevet i orden, det her. Jeg er jo galt, jeg glæder mig til at smage. Nå, nu sidder vi her. Nu skal vi til at smage på løgene, og det bliver sjovt lige at blindsmage. Ja. Jeg håber, mine venner, de står lige og luner ind i ovnen nu, ja, sådan til de er helt samme temperatur. Du får simpelthen lov til at låne min natbrille. Ja. Er det velure? Ja. Og memory foam. Hvorfor har du det? Jamen, det har jeg. Jeg sover helvedeste. Jeg skal ikke disse mig, fordi jeg sover med min natmaske. Det er da meget normalt. Jamen, den er meget behagelig. Ja, man sover godt med sådan en på. Kan du se noget? Jeg kan intet se. Du får et i hver hånd. Okay. Har jeg fat i bunden? Nu har du fat i bunden, ja. Sådan der. Frøder. Greasy kylling. Ja. Jeg tror den her. Okay, det her, det er din. Ja. 100 p. Jeg har slet ikke smagt det, men jeg glæder mig røv meget. Fuck, det smager sindssygt. Det smager hjernedød. Gør det ikke det? Mhm. Det var min. Den håber, at det var en klar vinder. Mhm. Smager det ikke vildt? Altså. Åh, det er vildt.
Fuck, mand. Nå, vi skal jo også bare afslutte det. Det er jo sindssygt smager godt, mand. Er det ikke vildt? Fedt, du kan også se med. Husk lige at skrive ned under, hvilken video jeg skal lave i afsnit 5 af Fast Food derhjemme. Det, der får flest likes, det laver jeg, hvis det er muligt. Husk at subscribe, husk at like, og så ses vi bare derude. Ja. Ses. Jeg er faktisk oprigtigt imponeret over, hvor meget bedre det smager. Ja, er det ikke vildt?